Så blev det fredag igen på Stege Lille Skole, og i dag er vi rykket ud til Rynkeby-løb, og lige nu er det de små klasser, der løber rundt. Og hvorfor gør de så det? Det er jo fordi, at alle vores elever har sagt ja til at deltage i en indsamling til sygdomsramte børn. Det er jo helt fantastisk, og det er smadret sjovt, og der er blevet løbet rigtig mange meter alle sammen, så der er nogle forældre, der virkelig skal punge ud her senere i dag. Og ellers har det været ugen, hvor vi startede op på de skriftlige prøver, og det var en flok unge mennesker, der var rigtig meget klar og kommer til at gøre det rigtig godt, men der var også en smule nervøsitet her til morgen. Men vi tog godt imod dem med morgenmad og juice, så jeg er sikker på, at de får en rigtig god dag. Og ellers så er det jo uge 2 for vores forårsbørn, og man kan mærke, at de er allerede endnu mere vant til at være her, og de virker også rigtig glade. De er mega søde, så vi er simpelthen så heldige at have dem her. Så det var det for nu. Rigtig god weekend til jer alle sammen, og vi ses på mandag. Hej.